J. Arbejdets organisering for den sociale revolution. Som antydet på de foregående sider, vil en korrekt forberedelse i høj grad være til hjælp for den sociale revolutions arbejde og sikre den sunde udvikling og virke. Hvad vil revolutionens hovedfunktioner nu være? Et hvert land har sine særlige forhold, sin egen psykologi, sine egne vaner og traditioner, og revolutionens gang vil naturligvis genspejle særegenhederne ved hvert land og dets befolkning. Men inderst inde er alle lande ens i deres sociale, eller rettere sagt antisociale karakter. Ligegyldigt hvilke politiske og økonomiske forhold der råder, er de alle opbygget på overvældende autoritet, monopol og udbytning af arbejderklassen. Den sociale revolutions hovedopgave er derfor væsentligst den samme overalt. Afskaffelse af statsmagten og den økonomiske ulighed, samt socialisering af produktions- og distributionsmidlerne. Produktion, distribution og kommunikation er de grundlæggende eksistenskilder. På dem hviler tvangsautoriteten og kapitalens magt. Berøvet denne magt bliver regenter og herskere kun almindelige mennesker som du og jeg, almindelige borgere blandt millioner af andre. At fuldende dette er derfor den vigtigste og nødvendigste følge af den sociale revolution. Vi ved, at revolutionen begynder med gadeoptøj og oprør. Det er den indledende fase, som kræver magt og vold. Men det er blot det iøjnefaldende forspil til den virkelige revolution. Den lange tids elendighed og uværdighed, som masserne har lidt under, bryder ud i uorden og tumulter. Den ydmygelse og uretfærdighed, der sagt modigt har været udholdt i årtier, finder deres afløb i raseri og destruktionshandlinger. Det er uundgåeligt, og det er kun borgerskabet, der er ansvarlig for revolutionens indledende karakter. For set fra hele samfundets side er det endnu mere sandt end for den enkelte, at som man sår, så høster man. Jo større den undertrykkelse og elendighed, som masserne er blevet undertvunget er, desto heftigere vil folkets storm rase. Al historie viser det, men livets herskere har aldrig lyttet til dens advarende stemme. Denne fase af revolutionen har kort varighed. Den efterfølges som regel af den bevidste, men dog spontane ødelæggelse af autoritetens fæstninger, de synlige symboler på organiseret vold og brutalitet, fængsler, politistationer og andre offentlige bygninger bliver angrebet, fangerne befriet, retsdokumenter ødelagt. Det er manifestationer af instinktiv folkelig retfærdighed. Således var det første træk ved den franske revolutions storm på Bastillen. På lignende måde blev de russiske fængsler stormet og fangerne befriet ved selve revolutionens udbrud. Den sunde folkelige sans ser netop i fangernes sociale skæbner, ofre for sociale forhold og sympatiserer med dem som sådan. Masserne betragter retssalene og deres kendelser som instrumenter for klasseuretfærdighed, og disse ødelægges i begyndelsen af revolutionen, og det kan kun være sådan. Men denne etape foregår hurtigt. Folkets vrede er snart opbrugt. Samtidig begynder revolutionen sit opbyggende arbejde. Tror du virkelig, at opbygningen kan begynde så hurtigt, spørger du. Min ven, den må begynde med det samme. Jo mere oplyst masserne er blevet, desto tydeligere virkelig gør arbejderne deres mål, og jo bedre de er forberedt til at udføre dem, desto mindre ødelæggende vil revolutionen blive, og des hurtigere og mere effektivt vil opbygningsarbejdet foregå. Er du nu ikke for forhåbningsfuld? Nej, det mener jeg ikke. Jeg er overbevist om, at den sociale revolution ikke vil ske uden videre. Det vil være nødvendigt at forberede og organisere den. Ja, organisere, ligesom man organiserer en strejke. Det vil sandhed være en strejke. Et helt lands forenede arbejdere i strejke. En generalstrejke. Lad os tage en pause og overveje dette. Hvordan forestiller du dig, at en revolution kan udkæmpes i disse dage, hvor man har pansrede tanks, giftgas og militærfly? Tror du, at de ubevæbnede masser og deres barrikader kan modstå kraftigt artilleri og bomber kastet ned over dem fra flyvemaskiner? Kan arbejderne bekæmpe regeringens og kapitalens militære styrker? Umiddelbart er det latterligt, ikke sandt? Og ikke mindre latterlig er forestillingen om, at arbejderne skulle danne deres egne regimenter, stormtropper eller en rød front, som de kommunistiske partier råder dig til at gøre. Vil sådanne proletariske enheder nogensinde være i stand til at rejse sig mod regeringens trænede hære og kapitalens privattropper? Vil de have den mindste chance? Sådan et forslag behøver kun at nævnes, for at det kan ses i sin fuldstændige dumhed. Det ville simpelthen være at sende tusinder af arbejdere i den visse død. Det er på tide at gøre op med denne forældede idé om revolutionen. Nu til dags er stat og kapital for godt organiseret på militær vis, til at arbejderne overhovedet kan hamle op med dem. Det ville være forbryderisk at forsøge det, vanvittigt overhovedet at tænke på det. Arbejderklassens styrke er ikke på slagmarken.
Det er forretningen, i minen og i fabrikken. Der ligger dens magt, som ingen her i verden kan tilintetgøre. Ingen menneskelig kraft erobrer. Med andre ord, den sociale revolution kan kun finde sted ved hjælp af generalstrejken. Generalstrejken, korrekt forstået og grundigt udført, er den sociale revolution. Dette blev den engelske regering meget hurtigere klar over end arbejderne, da generalstrejken blev erklæret i England i maj 1926. Det betyder revolution, sagde regeringen faktisk til strejkelederne. Med alle deres hære og deres flåde var autoriteterne magtesløse over for situationen. Man kan skyde folk ned, men man kan ikke skyde dem til at arbejde. Selv arbejdslederne var bange for tanken om, at generalstrejken virkelig indebar revolution. Den engelske kapital og regering vandt strejken. Ikke på grund af hærens styrke, men på grund af mangel på intelligens og mod fra arbejderledernes side, og fordi de engelske arbejdere ikke var forberedt på generalstrejkens følger. Ideen var faktisk helt ny for dem. De havde aldrig før interesseret sig for den, og aldrig studeret dens betydning og muligheder. Man kan roligt sige, at en lignende situation i Frankrig ville have udviklet sig helt anderledes, for i det land har arbejderne i mange år været kendt med generalstrejken som et revolutionært våben for proletariatet. Det er meget vigtigt at blive klar over, at generalstrejken er den eneste mulighed for en social revolution. I den senere tid er generalstrejken blevet udbredt til adskillige lande, uden at man har lagt tilstrækkeligt eftertryk på, at den virkelige hensigt med den er revolution. At det er den eneste måde, det kan gøres på. Det er på tide at lære det, og hvis vi gør det, vil den sociale revolution ikke længere være en tom og ukendt størrelse. Det vil blive til virkelighed. En bestemt metode og mål, hvis første trin vil være den organiserede arbejdskrafts overtagelse af industrierne. Nu forstår jeg, hvorfor du sagde, at den sociale revolution betyder opbygning snarere end ødelæggelse, bemærker din ven. Det er jeg glad for, at du gør, og hvis du har fulgt mig så langt, vil du være enig i, at det at overtage industrierne ikke kan gøres på må og få. Ej heller kan det udføres ved et tilfælde. Det kan kun fuldføres på en velplanlagt, systematisk organiseret måde. Du kan ikke gøre det alene. Heller ikke jeg eller nogen anden enkelt person, hvad enten han nu er arbejder, Ford eller paven i Rom. Der er ikke noget menneske eller nogen gruppe mennesker, for hvem det kan lykkes, undtagen arbejderne sig selv. For arbejderne er nødvendige for, at fabrikkerne kan køre. Men selv arbejderne kan ikke gøre det, medmindre de er organiseret netop til et sådan gøremål. Men jeg troede, du var anarkist, afbryder din ven. Det er jeg skam. Jeg har hørt, at anarkister ikke tror på organisation. Det kan jeg tænke mig, at du har, men det er et gammelt argument. Enhver, der fortæller dig, at anarkister ikke tror på organisation, vrøvler. Organisering er alt, og alt er organisering. Hele livet er organisering, bevidst eller ubevidst. Enhver nation, enhver familie, ja, ethvert individ er en organisation eller organisme. Enhver del af alle levende ting er indrettet sådan, at det hele arbejder harmonisk. Ellers kunne de forskellige organer ikke fungere ordentligt, og livet kunne ikke eksistere. Men der er forskellige former for organisation. Det kapitalistiske samfund er så dårligt indrettet, at dets forskellige dele lider. Ligesom når du har ondt et enkelt sted på kroppen, så smerter hele kroppen, og du er syg. Der er en form for organisering, der er smertefuld, fordi den er syg, og en anden, der glæder, fordi den betyder sundhed og styrke. En organisation er syg og ond, når den tilsidesætter nogle af dens dele og medlemmer. I den sunde organisme er alle dele lige meget værd, og ingen bliver forskelsbehandlet. Den organisation, der er bygget på tvang, er dårlig og usund. Den libertære organisation, der er dannet frivilligt, og i hvilken et hvert medlem er frit og lige, er en sund helhed og kan fungere godt. En sådan organisation er en fri sammenslutning, hvor alle er lige. Det er den form for organisation, anarkisterne tror på. Sådan må arbejdernes organisation være, hvis arbejderklassen skal have en sund krop, der kan fungere effektivt. Det betyder først og fremmest, at intet enkelt medlem af organisationen ustraffet kan blive forskelsbehandlet, undertrykt eller overset. At gøre det ville være det samme som at ignorere en smertende tand. Du vil blive syg over det hele. Med andre ord, arbejdersammenslutningen må bygges på princippet om alle medlemmers lige frihed. Kun når enhver er et frit og uafhængigt individ, der er egen vilje og på grund af fælles interesser samarbejder med andre, kan det hele fungere vellykket. Denne lighed betyder, at det ikke gør nogen forskel, hvad eller hvem den enkelte arbejder er. Om han er faglært eller ufaglært, om han er murer, tømrer, ingeniør eller dagsarbejder, om han tjener meget eller lidt. Alles interesse er den samme. Alle hører sammen, og kun ved at stå sammen kan de fuldføre deres mål. Det betyder, at arbejderne i fabrikken, værkstedet og minen må organiseres som en helhed. For det er ikke et spørgsmål om, hvilken slags job de har.
Ej heller er det et spørgsmål om, hvilken slags håndværk de udøver, eller hvilken fagforening de er medlem af, men hvad der er deres interesser, og deres interesser er de samme, nemlig mod arbejdsgiveren og udbytningssystemet. Se blot på, hvor dum og nyttesløs den nuværende form for arbejdsorganisering er, hvor en fagforening eller et håndværk måske strejker, mens de andre grene af den samme industri fortsætter med at arbejde. Er det for eksempel ikke latterligt, at de ansatte ved undergrundsbanen, taxa- og buschauffører, bliver ved med at arbejde, mens New Yorks sporvognskonduktører strejker? Hovedformålet med en strejke er at fremprovokere en situation, som vil tvinge arbejdsgiveren til at give efter for arbejdernes krav. En sådan situation kan kun skabes ved, at hele den omtalte industri strejker. En enkelt løsrevet strejke blot er spild af tid og energi, for slet ikke at tale om den moralske virkning, som det uundgåelige nederlag vil få. Tænk blot på de strejker, du selv har været med i, og som du kender til. Har din fagforening nogensinde vundet en kamp, uden at den var i stand til at tvinge arbejdsgiveren til at give op? Men hvornår var den i stand til det? Kun når bossen vidste, at arbejderne mente noget med sagen, at der ikke var nogen meningsforskel iblandt dem, at der ikke var nogen tøven eller noget, de var fast besluttet på at vinde, koste hvad de ville. Men særligt når arbejdsgiveren var i fagforeningens magt, når han ikke kunne køre sin fabrik eller mine, stillet over for arbejdernes resolute modstand, når han ikke kunne få skruebrækkere, og når han så, at hans interesser ville lide mere nød ved at trodse sine ansatte, end ved at imødekomme deres krav. Det er således klart, at man kun kan fremtvinge eftergivenhed, når man er beslutsom, når fagforeningen er stærk, når man er velorganiseret, når man er forenet på en sådan måde, at bossen ikke kan køre fabrikken mod arbejdernes vilje. Men arbejdsgiveren er som regel en eller anden stor fabrikant eller selskab, som har fabrikker og miner adskillige steder. Lad os for eksempel forestille os, at det er en minesammenslutning. Hvis den ikke kan drive sine miner i Pennsylvania på grund af strejke, så vil den forsøge at godtgøre tabene ved fortsat at drive miner i Virginia eller Colorado, og ved at forøge produktionen der. Hvis nu minearbejderne i disse stater bliver ved med at arbejde, mens der strejkes i Pennsylvania, så mister selskabet ikke noget. Det vil måske endda byde strejken velkommen, for nu kan det hæve priserne med den undskyldning, at forsyningerne er små på grund af jeres strejke. På den måde slår selskabet ikke blot strejken ned, men det vender også den offentlige mening mod jer, fordi folket dumt nok tror, at de højere priser på kul i virkeligheden er resultatet af jeres strejke, mens det i virkeligheden skyldes mineejernes griskhed. Strejken vil blive tabt, og på et eller andet tidspunkt vil arbejderne overalt blive nødt til at betale mere for kullet, og ikke kun for kul, men for alle livsnødvendigheder, fordi prisen på de almindelige livsfornødenheder vil stige sammen med kulprisen. Tænk nu engang, hvor dum den nuværende fagforeningspolitik er, der tillader andre miner at fungere, mens jeres mine strejker. De andre bliver ved med at arbejde og giver finansiel støtte til jeres strejke, men kan ikke se, at deres hjælp blot tjener til at bryde jeres strejke, fordi de bliver nødt til at arbejde videre som skruebrækkere for at bidrage til strejkefonden. Kan noget være mere meningsløst og forbryderisk? Dette gælder for enhver industri og enhver strejke. Kan det så undre, at mange strejker tabes? Det er tilfældet i Amerika som i alle andre lande. For mig har jeg den blå bog, som lige er blevet udsendt i England under titlen Arbejdsstatistik. Materialet viser, at strejker ikke fører til arbejdssejre. Tallene for de sidste 8 år er som følger. I 1920 var 390 resultater i det arbejdende folks favør og 507 i arbejdsgivernes. I 1921 var 152 resultater i det arbejdende folks favør og 315 i arbejdsgivernes. I 1922 var 111 resultater i det arbejdende folks favør og 222 i arbejdsgivernes. I 1923 var 187 resultater i det arbejdende folks favør og 183 i arbejdsgivernes. I 1924 var 163 resultater i det arbejdende folks favør og 235 i arbejdsgivernes. I 1925 var 154 resultater i det arbejdende folks favør og 189 i arbejdsgivernes. I 1926 var 67 resultater i det arbejdende folks favør og 126 i arbejdsgivernes. I 1927 var 61 resultater i det arbejdende folks favør og 118 i arbejdsgivernes. Således tabtes i virkeligheden 60% af strejkerne. Tænk også på tabet af arbejdsdage på grund af strejker, hvilket er ensbetydende med ingen løn. Antallet af tabte arbejdsdage i England i 1912 var 40.890.000, hvilket er næsten lige med 2.000 mænds liv, hvis man regner med, at de gennemsnitligt lever 60 år.
I 1919 var antallet af tabte arbejdsdage 34.969.000. I 1920 26.568.000. I 1921 85.872.000. I 1926 som et resultat af generalstrejken 162.233.000. Disse tal medregner ikke timer og løn tabt på grund af arbejdsløshed. Der skal ikke meget regning til for at se, at strejker i deres nuværende form ikke betaler sig, at fagforeningerne ikke er vinder i industrikampene. Dette betyder imidlertid ikke, at strejker ikke tjener noget formål. Tværtimod, de er den største værdi. De lærer arbejderne, at det er livsnødvendigt at samarbejde, at stå skulder ved skulder med kammeraterne og forenet at kæmpe for den fælles sag. Strejker træner ham i klassekamp og udvikler den forenede anstrengelsesånd, såvel som modstand mod arbejdsgiveren, solidariteten og ansvarsfølelsen. I denne sammenhæng er selv en mislykket strejke ikke fuldstændig nytteløs. Gennem den lærer arbejderne, at uret mod en er uret mod alle, den praktiske lære, som giver den proletariske kamp den dybeste mening. Dette angår ikke kun den daglige kamp for materiel forbedring, men ligeledes alt vedrørende arbejderne og hans eksistens, og særligt de forhold, hvor retfærdighed og frihed står på spil. Det er noget af det mest inspirerende at se masserne opildnet af social retfærdighed, hvad den foreliggende sag end må dreje sig om. For i virkeligheden kommer det os alle ved i den dybeste og sandeste forstand. Jo mere arbejderne bliver oplyst og klar over deres virkelige interesser, desto mere omfattende og verdensomspændende bliver deres sympatier og forsvar for retfærdighed og frihed. Det var en tilkendegivelse af denne forståelse, da arbejderne over hele verden protesterede mod justitsmordet på Satchel og Vanzetti i Massachusetts. Instinktivt og bevidst følte masserne over hele verden, som enhver retfærdig kvinde og mand gjorde det, at det kommer dem ved, når en sådan forbrydelse begås. Uheldigvis forblev denne protest, som så mange andre, ved de blotte resolutioner. Hvis de organiserede arbejdere havde tydet til handling, såsom en generalstrejke, så ville deres krav ikke være blevet ignoreret, og to af arbejdernes bedste venner og mest ædle mænd ville ikke være blevet ofret til de reaktionære kræfter. Ligeledes ville det have tjent som et værdifuldt eksempel på proletariatets vældige magt, den magt, som altid sejrer, når den er forenet og beslutsom. Dette er blevet bevist talrige gange i den senere tid, når arbejdernes beslutsomme modstand har forhindret planlagte voldshandlinger, som det var tilfældet med funktionærerne i Western Federation of Miners, som staten Idahos kulbaroner havde rottet sig sammen om at hænge under minestrejken i 1905. Ligeledes var det i 1917 arbejdernes solidaritet, som forhindrede henrettelsen af Tom Mooney i Californien. De amerikanske organiserede arbejders sympatiske holdning over for Mexico har også indtil nu været en hindring for en militær besættelse af dette land af de forenede staters regering på vegne af amerikanske olieinteresser. Ligeså har arbejdernes forenede aktion i Europa gentagne gange haft held med at tvinge autoriteterne til at give amnesti til politiske fanger. Den engelske regering frygtede den britiske arbejderklasses udtalte sympati for den russiske revolution så meget, at den var tvunget til at foregive neutralitet. Den turde ikke åbenlyst hjælpe mod revolutionen i Rusland. Da dokarbejderne nægtede at laste mad og ammunition, der var tiltænkt de hvide herrer, tydede den engelske regering til bedrageri. Den forsikrede højtideligt arbejderne om, at lasten var tiltænkt Frankrig. I løbet af mit arbejde med at samle historisk materiale i Rusland i 1920 og 1921 kom jeg i besiddelse af officielle engelske dokumenter, som beviste, at lasten, efter direkte ordre fra den engelske regering, var blevet sendt videre fra Frankrig til de kontrarevolutionære generaler i Nordrusland, som der havde etableret den såkaldte Tjajkovskij-Miller-regering. Denne hændelse, en ud af mange, viser de nuværende magters tydelige frygt over for det internationale proletariats vågnende klassebevidsthed og solidaritet. Jo stærkere arbejderne vokser i denne ånd, des mere effektiv vil deres kamp for frigørelse være. Klassebevidsthed og solidaritet må antage national og international karakter, før arbejderne kan opnå fuld styrke. Hvor end der er uretfærdighed, hvor end der er forfølgelse og undertrykkelse, det vil altså undertvingelsen af Filippinerne, invasionen af Nicaragua, underkuelsen af arbejderne i Kongo ved de belgiske udbyttere, undertrykkelse af masserne i Egypten, Kina, Marokko eller Indien, er det overalt arbejdernes sag at hæve stemmen mod sådanne voldshandlinger og vise deres solidaritet i fælles sag med de udplyndrede og arveløse over hele verden. Arbejderne skrider langsomt frem mod denne sociale bevidsthed. Strejker og andre sympatiaktioner er en værdifuld tilkendegivelse af denne ånd. Hvis det største antal strejker er tabt indtil nu, så er det fordi proletariatet endnu ikke er fuldstændig klar over dets nationale og internationale interesser.
ikke er organiseret efter de rette principper og ikke tilstrækkeligt indser behovet for verdensomspændende samarbejde. Jeres daglige kamp for bedre forhold ville hurtigt antage en anden karakter, hvis I var organiseret sådan, at hele industrien nedlagde arbejdet, når din fabrik eller mine strejker. Ikke gradvist, men alle på én gang. Så ville arbejdsgiveren være jeres magt, for hvad kan han gøre, når hele industrien ligger stille? Han kan få nok strejkebrydere til en eller nogle få fabrikker, men det vil ikke være nok til at forsyne hele industrien, ligesom han ikke kan anse det for sikkert eller tilrådeligt. Desuden vil nedlæggelsen af arbejdet i en hvilken som helst industri øjeblikkeligt berøre mange andre, fordi de forskellige dele af den moderne industri er tæt forbundne. Situationen vil blive et anliggende for hele landet. Det vil vække befolkningen, og denne vil kræve en løsning. For tiden er der ingen, der tager sig af, når en enkelt fabrik strejker, og du kan sulte, så længe du bare forholder dig i ro. Løsningen vil afhænge af jer selv og jeres organisations styrke. Når arbejdsgiverne opdager, at de kender jeres magt, og at I er beslutsomme, vil de hurtigst muligt overgive sig eller søge et kompromis. De vil tabe millioner hver dag. De strejkende kunne endda sabotere arbejdet og maskinerne, og arbejdsgiverne vil kun være alt for ivrige for at nå til en løsning, mens de sædvanligvis byder en enkelt strejke på en fabrik velkommen, velvidende, at alle odds er imod jer. Tænk derfor på, hvor vigtigt det er, på hvilken måde, på hvilke principper din fagforening er opbygget, og hvor nødvendigt arbejde og solidaritet og samarbejde er i din daglige kamp for bedre forhold. Din styrke ligger i sammenhold, men det sammenhold eksisterer ikke og er umuligt, så længe I er organiseret i fagforbund og ikke i industriforbund. Der er intet mere vigtigt og presserende, end at du og dine arbejdskammerater sørger for øjeblikkeligt at ændre organisationens form. Men det er ikke kun formen, som må ændres. Din fagforening må blive klar over sine mål. Arbejderen må alvorligt overveje, hvad han virkelig ønsker, hvordan han vil opnå det og med hvilke metoder. Han må lære, hvad hans fagforening skal være, hvordan den skal fungere og hvad den skal prøve at udrette. Hvad skal fagforeningen så udrette? Hvilke mål skal en virkelig arbejderfagforening have? For det første skal fagforeningen tjene sine medlemmers interesser. Det er den vigtigste opgave. Det kan der ikke være i tvivl om. Det forstår enhver arbejder. Hvis nogen nægter at være medlem af fagforeningen, er det fordi, de er uvidende om den store værdi. I så fald må de oplyses derom. Men almindeligvis nægter de at stå i fagforeningen, fordi de ikke tror på den eller er skuffet over den. De fleste af dem, der står udenfor, gør det, fordi de hører så meget praleri om den organiserede arbejderklasses styrke, mens de ved, ofte af bitter erfaring, at den bliver overvundet i næsten enhver vigtig kamp. Fagforeningen, siger de hånligt, den betyder ikke noget. For at være helt ærlig, så har de til en vis grad ret. De ser den organiserede kapital få underkendt eksklusive aftaler og overvinde fagforeningerne. De ser arbejderlederne svigte strejker og forråde arbejderne. De ser de menige medlemmer stå hjælpeløse i de politiske intriger i og uden for fagforeningerne. De forstår uden tvivl ikke, hvorfor det er sådan, men de ser kendsgerningerne, og de vender sig imod fagforeningerne. Andre nægter at have noget at gøre med fagforeningen, fordi de på et tidspunkt var medlem af en, og de ved, hvilken ubetydelig rolle det enkelte medlem, den almindelige arbejder, spiller i organisationens anliggender. Hvis de lokale ledere, distriktslederne og de centrale ledere, de nationale og de internationale ledere og den amerikanske arbejderføderations ledere kører hele løbet, vil de sige, du skal ikke gøre andet end at stemme, og hvis du protesterer, så ryger du ud. Desværre har de ret. Du ved, hvordan fagforeningen bliver ledet. De menige medlemmer har ikke noget at skulle have sagt. De har delegeret hele magten ud til lederne, og disse er blevet chefer, og ligesom i samfundet får man folk til at adlyde ordre fra dem, som oprindeligt skulle tjene dem, nemlig statsmagten og dens lakajer. Når først du har gjort det, vil den magt, som du har delegeret ud, blive brugt imod dig og dine interesser hver gang. Og så vil du klage over, at dine ledere misbruger deres magt. Nej, min ven, de misbruger den ikke. De bruger den kun, fordi det er brugen af magt, som er det værste misbrug. Alt dette må ændres, hvis du virkelig ønsker at opnå resultater. I samfundet må det ændres ved at tage magten fra de politiske ledere, ved helt at afskaffe den. Jeg har vist, at politisk magt betyder autoritet, undertrykkelse og tyranni, og det ikke er politisk ledelse, vi behøver, men fornuftig administrering af vores kollektive anliggender. Ligeledes behøver I jeres fagforening en fornuftig administration af jeres anliggender. Vi ved, hvilken enorm magt arbejderklassen har, som skaber af al rigdom og som hele jordens forsørger. Hvis arbejderne var rigtigt organiseret og forenet, kunne de være herre over situationen. Men arbejdernes styrke ligger ikke i fagforeningens mødesal. Den ligger i værkstedet og fabrikken, i møllen og minen. Det er der, han må organisere sig. Der på arbejdet. Der ved han, hvad han ønsker, hvilke behov han har, og det er der, han må samle sine kræfter.
Et hvert værksted og enhver fabrik bør have sit eget råd til at sørge for arbejdernes ønsker og behov. Det skal ikke være lederne, men de menige medlemmer, der skal sørge for deres arbejdskammeraters krav og klager. Et sådan råd, der er på selve stedet og som konstant er under arbejdernes ledelse og opsyn, udøver ingen magt. Det udfører kun anvisninger. Dets medlemmer bliver udskiftet efter behag, og andre valgt i deres sted, alt efter det øjeblikkelige behov og de krav, der stilles af den pågældende opgave. Det er arbejderne, der afgør de enkelte problemer og udfører beslutningerne gennem værkstedsrådene. Det er en organisation af denne art, arbejderklassen behøver. Kun en sådan organisationsform kan udtrykke dens virkelige mål og vil være dens passende talsmand og tjene dens sande interesser. Disse værksteds- og fabriksråd vil sammen med lignende organer på andre arbejdspladser, forbundet lokalt, regionalt og nationalt, danne en ny type arbejdsorganisationer, som vil være arbejderklassens kraftfulde stemme og virkningsfulde organ. Den vil have de forenede arbejderes hele vægt og energi bag sig og vil repræsentere en magt, der er enorm i omfang og muligheder. En sådan organisation vil i proletariatets daglige kamp være i stand til at opnå sejre, som den nuværende konservative fagforening, sådan som den er opbygget i øjeblikket, ikke engang drømmer om. Den vil nyde massernes respekt og tillid, vil tiltrække de uorganiserede og forene arbejderklassens kræfter på basis af lighed for alle arbejderne. Den vil stille sig op imod herskerne med hele arbejderklassens styrke bag sig, bevidstgjort og med fornyet kraft. Først da vil arbejderklassen opnå en værdighed, som får virkelig betydning. En sådan fagforening ville snart blive mere end blot arbejdernes forsvar og beskytter. Den ville få en klar erkendelse af betydningen af samarbejde, og den deraf følgende magt af arbejdersolidaritet. Fabrikken og værkstedet ville være et sted, hvor arbejderen opøves til at udvikle en forståelse af sin virkelige rolle i tilværelsen, sin selvtillid og uafhængighed. Der vil han lære gensidig hjælp og samarbejde og blive sig sit ansvar bevidst. Han vil lære at afgøre og handle ud fra sit eget skøn, uden at overlade det til lederne eller politikerne at sørge for sine anliggender. Det vil være ham, der sammen med sine kammerater vil afgøre, hvad de ønsker og hvilke metoder, der bedst vil tjene deres mål, og hans råd på stedet vil kun udføre instrukser. Værkstedet og fabrikken vil blive arbejdernes skole og universitet. Der vil han lære sin plads i samfundet, sin funktion i industrien og sit mål i livet. Han vil modnes som arbejder og som menneske, og arbejderklassen vil opnå sin fulde styrke. Så vil han ikke længere være tilfreds med at være lønslave, en ansat og afhængig af sin mesters forgodtbefindende. Han vil efterhånden forstå, at det nuværende økonomiske og sociale system er forkert og forbryderisk, og han vil beslutte sig at forandre det. Fabriksrådet og fagforening vil blive det sted, hvor forberedelsen til et nyt økonomisk system og et nyt socialt liv vil foregå. Du forstår nu, hvor nødvendigt det er, at du og jeg og enhver mand og kvinde, som er interesseret i arbejderklassens sag, arbejder hen imod disse mål. Her vil jeg understrege, at det er særlig vigtigt, at den mere avancerede proletar, den radikale og revolutionære, tænker mere alvorligt over dette. For de fleste af dem, endog for nogle anarkister, er dette kun et fromt ønske, et fjernt håb. De kan ikke indse den vidtrækkende betydning, som bestræbelser i den retning har. Men det er ikke kun en drøm. Mange progressive arbejder er ved at forstå dette. Fagforeningen Industrial Workers of the World og de revolutionære anarkosyndikalister i alle lande helliger sig til dette mål. Det er det vigtigste i øjeblikket. Man kan ikke understrege nok, at kun den rigtige organisering af arbejderne kan gennemføre det, vi stræber efter. I den ligger arbejderklassens og fremtidens frelse. Kun en organisering fra neden, der begynder i værkstedet og fabrikken på grundlag af alle arbejderes fælles interesser, uanset fag, race eller land, ved hjælp af fælles anstrengelser og en forenet vilje, kan løse arbejderklassens problem og tjene menneskets sande frigørelse. Du talte om, at arbejderne skulle overtage fabrikkerne, minder din ven dig om. Hvordan skal de gøre det? Ja, jeg var inde på emnet, da du kom med dine bemærkninger om organisering. Men det var godt, at det spørgsmål blev diskuteret, for intet er vigtigere i de problemer, vi er ved at understrege. For at vende tilbage til overtagelsen af fabrikkerne. Det betyder ikke kun at overtage den, men at arbejderklassen skal køre dem. Hvad angår overtagelsen, må du tage i betragtning, at arbejderne faktisk er i fabrikkerne nu. Overtagelsen består i, at arbejderne forbliver, hvor de er, i det de dog ikke forbliver der som ansatte, men som retmæssige fællesejere. Mærk dig dette, min ven. Når man under den sociale revolution skal fratage kapitalisterne deres ejendom, overtage fabrikkerne, er det nødvendigt med en fremgangsmåde, der er direkte modsat af den, man nu bruger under en strejke. Når man strejker, forlader man arbejdspladsen og lader chefen blive tilbage i besiddelsen af møllen, fabrikken eller minen.
Det er naturligvis en tåbelig fremgangsmåde, for man giver arbejdsgiveren hele fordelen. Han kan indsætte skruebrækker, og arbejderne forbliver ude i kulden. Når man fratager kapitalisterne deres ejendom, bliver man derimod på arbejdspladsen og smider arbejdsgiveren ud. Han kan kun få lov til at blive på lige fod med resten, som en arbejder blandt arbejdere. Arbejderorganisationerne på et givet sted overtager de offentlige foretagender samt kommunikations-, produktions- og distributionsmidlerne på deres bestemte sted. Det vil sige, at telegrafister, telefon- og elektricitetsarbejdere, jernbanearbejdere osv. ved hjælp af deres revolutionære råd overtager værksteder, fabrikker og andre foretagender. De kapitalistiske formænd, værkførere og ledere fjernes fra stedet, hvis de modsætter sig forandringen og nægter at samarbejde. Hvis de er villige til at deltage, bliver det gjort dem klart, at for fremtiden er de hverken ledere eller ejere, og at fabrikken er offentlig ejendom under ledelse af en sammenslutning af de arbejdere, som er beskæftiget på fabrikken, alle som lige partnere i det daglige foretagende. Man må regne med, at de højere funktionærer i store industrikoncerner vil nægte at samarbejde. De udelukker således sig selv. Deres plads må overtages af arbejdere, der forinden er blevet forberedt til jobbet. Derfor har jeg understreget vigtigheden af en industriel forberedelse. Den er en afgørende nødvendighed i den situation, som uundgåeligt vil opstå, og at den, langt mere end af noget andet, afhænger den sociale revolutions succes. Industriel forberedelse er det allervigtigste punkt, for uden den er revolutionen dømt til at mislykkes. Det er mere sandsynligt, at ingeniører og tekniske specialister vil slutte sig til arbejderne, når den sociale revolution kommer. I særdeleshed, hvis der i mellemtiden er blevet etableret en bedre forståelse imellem åndens og håndens arbejdere. Hvis de nægtede at samarbejde, og hvis der ikke var lykkes arbejderne at forberede sig industrielt og teknisk, så ville produktionen afhænge af, om man kunne tvinge de stedige til at samarbejde. Et forsøg, der er blevet gjort under den russiske revolution, og som viste sig at være en total fiasko. Bolsjevikernes alvorlige fejl i denne forbindelse var deres fjendtlige behandling af hele intelligentiaen på grund af modstand fra visse af dens medlemmer. Det var intolerancens ånd, som er forbundet med fanatiske dogmer, der fik dem til at forfølge en helt social gruppe på grund af nogle fås fejl. Dette gav sig udslag i en hævngærig fremgangsmåde over for akademikere, tekniske specialister og kulturelle personer i al almindelighed. De fleste af dem var i begyndelsen venligsindet over for revolutionen, nogle endda begejstrede for den, men bolsjevikerne støttede dem fra sig ved deres metoder, og deres samarbejde blev gjort umuligt. Kommunisterne måtte, som et resultat af deres diktatoriske holdning, ty til forøget undertrykkelse og tyranni, indtil de til sidst indførte rent militære metoder i landets industrielle liv. Det var en periode med tvunget arbejde og militarisering af fabrikker, som uundgåeligt endte i en katastrofe, fordi tvunget arbejde, som en følge af tvangens natur, er dårligt og ineffektivt. Desuden reagerer de, som tvinges således, med overlagt sabotage og systematisk forsinkelse og ødelæggelse af arbejdet, hvilket en intelligent fjende kan udføre på en sådan måde, at det ikke kan opdages i ordentlig tid, og således er til større skade for maskineriet og produktionen, end en direkte vægring mod at arbejde. På trods af de mest drastiske forholdsregler, ja endog på trods af dødsstraf, var regeringen ude af stand til at få bugt med ondet. Det hjalp ikke på sagerne, at man placerede en bolsjevik, en politisk kommissær, over enhver tekniker på de mere ansvarsfulde poster. Det skabte blot en hær af snyltende embedsmænd, som på grund af uvidenhed i industrielle sager, kun skadede det arbejde, som de, der var venligt sindet over for revolutionen og villige til at hjælpe, udførte, mens deres dårlige kendskab til opgaven på ingen måde forhindrede fortsat sabotage. Systemet med tvunget arbejde udviklede sig til sidst til, hvad der praktisk talt blev en økonomisk kontrarevolution, og ingen af diktaturets bestræbelser kunne ændre situationen. Det var dette, der fik bolsjevikerne til at ændre taktik. I stedet for tvunget arbejde forsøgte de nu at få specialisterne og teknikerne over på deres side, ved igen at give dem autoritet i fabrikkerne og ved at give dem højere lønninger og specielle honorarer. Det ville være tåbeligt og forbryderisk at prøve de metoder igen, som totalt slog fejl under den russiske revolution, og som på grund af selve deres natur vil mislykkes hver gang, både industrielt og moralsk. Den eneste løsning på dette problem er den allerede nævnte forberedelse og uddannelse af arbejderne, så de vil være i stand til at organisere og styre industrien, såvel som et bedre kontakt mellem arbejdere og teknikere. Enhver fabrik bør have sit specielle arbejderråd uafhængigt af værkstedsrådene, for at arbejderne kan blive gjort fortrolige med de forskellige sider af deres specielle industri, såsom råstofkilder, produktionsprocesser, biprodukter og distribution. Dette fabriksråd bør være fast,
men dets medlemskab må gå på skift, således at praktisk talt alle ansatte på en given fabrik er medlem på et eller andet tidspunkt. Vi tager nu et eksempel. Lad os antage, at et fabriksråd på en eller anden fabrik består af 5 eller 25 medlemmer, alt efter fabrikkens størrelse. Efter at medlemmerne af et råd grundigt har sat sig ind i deres erhverv, udgiver de det, som de har lært, til orientering for deres arbejdskammerater, og der vælges nye rådsmedlemmer, som skal videreføre de industrielle studier. På denne måde kan hele fabrikken efterhånden opnå det nødvendige kendskab til organiseringen af deres erhverv og holde trit med dets udvikling. Disse råd ville fungere som industrielle læreanstalter, hvor arbejderne ville blive gjort kendt med deres fags teknik i alle dets faser. Samtidig må de større organisationer, fagforeningerne, bestræbe sig på at tvinge kapitalen til at tillade en større arbejderdeltagelse i den nuværende ledelse. Men dette kan, selv i bedste fald, kun komme en lille del af arbejderne til gode. Den ovenfor nævnte plan åbner derimod mulighed for en industriel uddannelse til praktisk talt enhver arbejder i værkstedet eller på fabrikken. Det er klart, at der er noget arbejde, som f.eks. ingeniørarbejde, som fabriksrådene ikke vil være i stand til at opnå kendskab til ved øvelse. Men det, som de kan lære af industriens almindelige processer, vil være af uvurderlig betydning som forberedelse. Med hensyn til resten, så er et større venskab og et bedre samarbejde mellem arbejderen og teknikeren en alt overskyggende nødvendighed. Overtagelsen af fabrikkerne er derfor den sociale revolutions første store mål. Den må gennemføres af den del af proletariatet, der er organiseret og forberedt til opgaven. Adskillige arbejdere har allerede erkendt vigtigheden af dette og er begyndt at forstå den opgave, som ligger foran dem. Men at forstå, hvad der nødvendigvis må gøres, er ikke tilstrækkeligt. At lære at gøre det er det næste skridt. Det er op til den organiserede arbejderklasse straks at påbegynde dette forberedende arbejde.